I dag skydes julehandlen i hele verden i gang med Black Friday. Jeg er taget til Odense for at finde ud af, hvad danskerne synes om den amerikanske tradition. Og allerede her kan jeg se, at meningerne er mange. Mange er i dagens lyse timer mødt op for at udnytte de gode tilbud. I gågaden står Sune Lillebro for 3. år i træk og sælger billige brætspil på Black Friday. Ja, altså jeg synes, at det er et dejligt amerikansk koncept, vi har taget til os. Det er som Halloween, og det synes jeg er fedt. Sune Lillebro udnytter også selv dagens gode tilbud. Når jeg ikke er her, så jeg kigger rundt i forskellige butikker, men køber dem via nettet. Så er jeg også fri for at slås med andre. Mens Sune Lillebro fortsætter salget af billige brætspil, dukker en gruppe unge mennesker op. De kommer fra bevægelsen Fridays for Future og bakker ikke op om den store udsalgsdag. Vi synes jo bare egentlig, at det skal sådan afskaffes helt, hvis det kan komme til det. Fridays for Future er principielt imod den store forbrugsfest. Hver gang man ser de her tilbud og de her sorte og gule farver, som fanger øjet, så tænker man, at det mangler jeg da egentlig. Det var da godt, de lige mindede mig om det og sådan noget. Så det er virkelig god markedsføring, men man bliver nødt til at blive opmærksom på, hvad det egentlig er, der sker med os. Sådan som man kun køber det, man skal bruge. Safina Skytte Østerby mener, at man skal se Black Friday i et større perspektiv. Jeg forstår det godt, de fleste er imod det. Altså er imod, at vi er imod det. Det er da klart. Man vil jo gerne have flere ting. Butikkerne vil gerne tjene penge. Men man skal bare lige tænke skridtet videre. Altså, fordi det handler jo ikke bare om det. Det handler ikke om den her nye iPhone, man får og sådan noget. Det handler jo om vores fremtid. Altså. Black Friday kom til Danmark i 2013 og har hvert år siden været årets største indkøbsdag.